Her er postmand Penis i sin lille bil med sin katmand Emil. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Emil, postmand Emil, i sin bil med sin lille katte Per. Han banker sine venner og alle dem han kender. Postmand Per, man er en meget Per som mand. Smil, han kører i sin bil med sin hat Emil. Og han mødes med et himst, hvor inden han kommer. Er der brev til dig, han banker på og ringer. Undskyld. Ikke igen. Han banker på. Emil er på vej. Her er Per i sin Emil med sin lille bil, kat Emil med sin kat Emil. Per er på vej post på landet. Der kan så meget andet. Her er de post, er en mand meget Per. Med flip. Man Per. Ja, postmand Penis er en meget med flip mand. Din oldefars kasket. Den havde jeg da helt glemt. Jeg tager den med i skole til vis frem dag. Vi skal nemlig have noget langt familie med lang tid. Vis frem. Den kasket må være næsten hun kasket, tror jeg. Gamle oldefar Clausen var den allerførste gamle oldemand i Grønnedal. Undskyld. Specialposttjenesten, det er kasket Per. Specialposttjenesten. Vi er på vej, Benny. Kom så, Emil. Vi skal aflevere en specialpakke. Ja, hvad må det dog kan være i dag? Kom så. Det var... Tak. Hej så længe. Postmand. Godmorgen, Ben. Se lige en gang her, Per. Se her, Per. Per, se her. Mor har sendt den helt til Indien fra Mira. Har sendt den helt til Mira fra Mira. Nå, det er Miras vise frem ting. Hey, og den er meget kostbar. Bare rolig, Ben. Vi passer på den. Hallo, specialposttjenesten. Specialpakke. Ja. Din pakke er i sikkerhed, og den er på vej til Grønnedal. Netop nu. Okay, godt. Special. Godt. Vi skal skynde os. Godt, kom så. Godt. Klar, Emil? Så kører vi.
vist frem, Billy? Min gamle bedstefar. Det var min bedstefar. Og jeg har pusset på bedstefar i timevis. Bare rolig, Benny. Vi skal nok senere. Tak for det, frøken. Hvad skal du vise frem mere? En fantastisk elefantprins, som en indisk gav min oldefar for flere. Den er lavet af guld og sølv og juvel og så halv og guld og lykke og sølv eller guld og sølv og Oldefar. og magisk guld og så halv. Nå, det er jo bare en juvel. Min juvel kan. Må vi se mere? Men den kommer snart. Som speciel post. Hvad er det for en larm, Emil? Den er gået løs. Vi må have Teddy til at lave den. Eddie? Teddy? Eddie? Shh. Eddie? Shh. En madpakke. Kom. Hej. Og jeg skal aflevere den til Mira Hort. Jamen, så må vi jo hænge op på. Hvordan går det, Teddy? Hvordan går det, Teddy? Halvdrøg. Nå, skat. Og juvelen. Okay. Per. Bare snif af. Kom. Okay, vi kører. Fantastisk. Sådan. Køn elefant er arriveret. Specialposttjenesten. Udgaven og børs.